Hej og velkommen til. I denne blog vil jeg lige fortælle lidt om, hvad man kan lave derhjemme som ITC'er. Og jeg er i gang med at lave en hjemmeside, hvor man kan lægge sine noter op. Så man har selvfølgelig mulighed for at uploade en note, hvor man lige skal logge ind først, for at det kan lade sig gøre. Og i noten der har jeg valgt, at man kan selvfølgelig lave en overskrift til den, men man kan også tilknytte et tag-city, som man kan senere hen komme til at søge i. Så er der en beskrivelse, hvad handler taggen, eller hvad er det noten om, og så selve filen, man har lavet. Det kan så for eksempel være i Maple, eller i nogle af de matematikprogrammer, vi nu har. Så kan man så også tilknytte en kategori til, som så er de fag, vi nu har. Når man opretter indlægget, eller noten, så kommer man ind i selve indekssiden, hvor man så kan se alt sammen listet op efter datoen, det er så blevet lagt op i. Man har både mulighed for at logge ind, eller gå ind på selve, posen, men man kan også bare, hvis man bare er interesseret i PNG-filerne, eller de filer, der er lagt ind, så kan man også bare klikke på dem. Og det er egentlig, hvad jeg har lavet herude, så meningen, at alle de forskellige tags skal være lined op, så man kan klikke på dem, hvis man nu hurtigt gerne lige vil kigge om matematik, altså lineær algebra. Så kan det jo så hurtigt komme til at stå lineær algebra som tagkode, så man kan klikke på det. Og så alle filer, der har noget med lineær algebra at gøre, de vil så komme frem herude. Så det er egentlig det, jeg er i gang med at lave nu. Senere, der vil jeg snakke lidt om, eller næste blog, der vil jeg snakke lidt om vores P1-projekt, hvad vi er i gang med at lave der. Så ja.